Jeg arbejder akustisk med instrumenter og elsker de forskellige personligheder, som hver instrument har, og elsker at udnytte de specifikke underlige særkender, som hver instrument har. Og både som instrumental musik, men også rigtig meget til musikdramatik. Jeg trives super godt med ord og tekst og handling, og elsker sådan at finde musik, der understøtter det. Jeg bruger som regel super lang tid i selve sådan tænkeprocessen, når jeg skal skrive et værk. Der er måneder, hvor det ligesom bare ligger i baghovedet, og jeg har alle mulige idéer. Og så som regel først til aller sidst i processen, så begynder jeg ligesom at få det ud på papir, laver små mærkelige kruseduller, og så til sidst prøver at tolke det i noder. Går efter lyde og idéer, som jeg synes er sjove eller pussy. Tit er det faktisk bare for at finde noget at arbejde med. Det er ikke fordi, at slutresultatet altid ender med at skulle være sådan decideret morsomt, men det er bare, det viser at være en ret god måde for mig at finde materiale, der er sjovt at arbejde med. Min største drøm, det er nok at skrive store helaftensoperaer med kæmpe orkester og kor og solister og hele skidtet. Det ville jeg synes var enormt sjovt at prøve.